Hej, nu skal I høre her. Der er jo lige kommet nye stave hjem fra Leki. De står flot og pænt der. Vi kunne godt tænke os at sælge nogle flere af dem. Og i samarbejde med det tilbud, som jeg vil give jer lige om et øjeblik, så tror jeg også godt, at I vil løbe vores vej og måske prøve triggersystemet, som jeg i øvrigt synes er et af verdens fedeste. Som sagt, er der kommet nye stave hjem meget snart, så er der også et hav af handsker i vores sortiment. Det vi normalt gør, det er, at vi har Europas bedste priser på både stave og på handsker, fordi vi ligger os meget tæt op ad den tyske prisliste. Så jeg synes, vi skal teste os i forhold til priserne. Det vi gør endnu bedre nu, det er, at vi nu tilbyder jer 50%, hvis I vel og mærke vælger at købe et sæt handsker og stave samtidig. Jeg skynder mig at sige, at det er 50% på den billigste vare. I det her tilfælde giver I 1200 kroner minus 20 for handsken. I giver 900 kroner for staven under normale omstændigheder. I det her tilfælde giver vi så 50% rabat, fordi du vælger at købe det som et sæt. Så tilsammen, der garanterer dig for, at I får de allerbedste priser, I overhovedet kan få. Og systemet, det er genialt. Trigger, det er kommet for at blive. Tjek Trendy Sport ud, eller kom ned i vores butik, så vi har bedre muligheder for at vise jer, hvilken stav og hvilken handske, der passer bedst til jer. Rigtig god dag derude.